I denne her udsendelse, der kan du blive klogere på, hvordan en operationsstue ser ud. Og jeg ser en lille smule anderledes ud, og det er fordi, at vi har fået lov til at komme ind på den her operationsstue sammen med Katrine. Og hun ved noget om, hvordan man opererer i mave og i tarmen. Det bliver vi klogere på herinde. Kom lige med. Vi har fået lov til at komme ind på en operationsstue, og jeg har taget dig med, Katrine, fordi det er dit arbejdsområde herinde. Ja. Fortæl mig lige, sådan en operationsstue, hvad er der på sådan en stue her? Jamen, vi er jo sådan to hold, der deler en operationsstue, fordi vi er et hold, der opererer, og så er vi et hold, der bedøver patienten. Så vi har jo et leje her midt på stuen, og det er der, hvor vores patienter de ligger. Mm-hmm. Så har vi jo nogle sygeplejersker, der hjælper os med at operere. Vi har to sygeplejersker, de har sådan alt udstyret her omkring, som de rækker så venligt til os. Så de vil stå her omkring? Ja, de vil stå her omkring. Vi er typisk to, der opererer. Ja. En, der opererer, en, der hjælper til som assistent. Hvor vil du typisk stå på sådan en stue her, når du er på arbejde herinde? Jeg vil enten stå, kan man sige, her eller på modsatte side. Ja. Nogle gange står vi også på den samme side, alt efter hvilken del af maven vi opererer i. Ja. For os patienter, når vi skal opereres, så er det en meget, meget stor ting. Ja. Men for jer, er det en arbejdsopgave? Ja. Og hvordan klasser de to ting, og hvordan kommer man ud af den? Jamen, for mig, når jeg skal operere, så ser jeg ikke en patient. Jeg ser en mave, og det er det, jeg har fokus på, når jeg skal operere. Så det vil sige, at jeg ser patienten før operationen, og jeg ser patienten efter. Og det er der, jeg ser det hele menneske. Ja. Og det er også der, hvor jeg tager højde for, er der noget særligt, vi skal tage hensyn til? Er der noget sådan angst ved at være her, vi skal tage hensyn til? Men når jeg går ind til operationen, så er jeg fokuseret på maven, og så lægger jeg ikke mærke til, at patienten har et hoved, for det er ikke det, jeg skal arbejde med. Så er det en opgave? Så er det en opgave. Ja. Og så er det først bagefter, når jeg så snakker med patienten igen, at jeg ligesom tager menneskeøjnene på igen. Ja. Og vi snakker om, hvad skal der så ske, og hvad skal der... Ja, hvordan er det gået, og hvad skal der videre ske? Når man opererer, så bruger man jo en masse redskaber. Og nogle af dem har I liggende i sådan en bakke her. Ja. Kan du ikke fortælle os lidt om, hvad det er, I bruger? Jo. Vi laver sådan overordnet set to former for kirurgi. Vi laver kikkertkirurgi, og så laver vi åben kirurgi. Det her, det er en bakke, vi vil bruge, hvis vi skulle lave en åben operation. Og det kunne være hvad, for eksempel? Det kunne for eksempel være, hvis der er en, der har tarmslyng. Ja. En akut operation, hvor vi skal løsne noget tarm. Ja. Så bruger vi sådan en bakke her, og jeg har egentlig taget den med for at vise, at de instrumenter, vi bruger, det er ikke sådan noget højt videnskabeligt. Vi bruger faktisk den her som en af de mest almindelige ting. Det er nemlig en helt almindelig saks. Det er bare en lille saks. Lidt måske skarpere og lidt tyndere og finere end dem, vi har hjemme i køkkenskuffen. Men er der mange af, kan jeg se. Ja, i forskellige størrelser. Det er ikke alle sammen saks. Mange af dem er faktisk sådan nogle instrumenter til bare at gribe fat i ting. Ah ja, okay. Så den skærer ikke. Så det er for ikke at få fingrene ned i? Ja, fordi vi skal helst holde vores fingre væk fra det område, vi skærer i. Både fordi, så kan vi ikke se noget, og fordi vi skal skære selv i fingrene. Ja. Så det er også for at vise, at kniven, den bruger vi faktisk kun til huden og meget få andre ting. Mm. Ellers så er det primært instrumenter til at holde ved ting. Så kan de se lidt forskellige ud. Den her, den er for eksempel til at holde på en tarm, fordi den giver ikke så meget skade, når man holder. Mm. Og så er det instrumenter til at holde tingene åbne. Den her, den er til at holde huden væk, for eksempel. Så det er altså, instrumenterne bliver faktisk ikke brugt nede i til operationen. Det er faktisk meget holderedskaber, kan jeg høre. Ja, en stor del af kirurgi, det er at holde rigtigt, så vi kan komme til det, vi skal operere. Men man hører jo også nogle gange, nogen der siger, så tog de en stor hammer, eller det var ligesom en mejsel, eller der var noget. Er det rigtigt? Jamen, det er det jo i andre specialer. Ja. Jeg er jo i det, vi kalder et blødt speciale. Ja. Fordi alle de organer, jeg opererer, de er bløde. Så det vil sige, at jeg har ikke brug for en sav, ikke for en hammer. Det er dem, der opererer knogler, der har det. Ja. Ja. Men det er ikke helt løgn, vel? Nej. At vi har nogle ordentlige redskaber også. Ja, og de har også nogle, hvad jeg vil kalde en stiksav, for sådan almindelige mennesker. Men det har jeg heldigvis ikke så meget med at gøre. Nej, du er til de små, bløde ting her. Jeg er til de fine ting. Ja. Lækker kirurgi, som jeg synes, det er. Og hvorfor har du valgt lige præcis det speciale? Jamen, det er sådan lidt nørdet.
men det er fordi, jeg synes, at organerne i maven, det er sådan nogle lækre klevager, hedder det. Altså den måde, vævene skiller fra hinanden. Jeg kan blive sådan helt glad, når jeg ser, hvordan vi sådan kan fjerne tarmen fra det underliggende væv. Og det synes jeg bare er fedt. Og så synes jeg, det er fedt, at det er nogle syge patienter, vi kan gøre raske nu og her. Ja. Så det er fedt at være på arbejde, når man får lov til at lave de her ting. Ja. Katrine, vi har tændt nogle lamper. Du har tændt nogle lamper. Ja. Og det er de her, som når man ligger sig her som patient, så kommer det her meget skarpe lys lige ned. Ja. Men det er vel nødvendigt? Jeg skal jo kunne se noget. Ja. Altså, jeg er jo stærkt afhængig af, at jeg kan se det. Og typisk så bruger vi jo, vi bruger ikke så meget lamperne, når vi laver kikkertoperationer, fordi der er vores øjne fokuseret op på vores skærme. Klart. Men når vi laver åben kirurgi, hvor vi åbner her i maven, så er det et hul, vi kigger ned i. Det vil sige, at der er mørkt. Ja. Og der er vi nødt til at have nogle stærke lamper, som vi gerne faktisk tog, så vi kan vinkle det, så vi kan se det hele. Og så står vi og rykker lidt på dem undervejs, så vi er sikre på, at vi hele tiden kan se det, vi skal se. Nu er vi jo på en helt almindelig operationsstue. Og det er jo ikke, fordi der er en masse fiksfakserier. Der er et leje, og så er der jeres instrumenter, så er der lamperne. Så er der en masse halløj herovre, masse instrumenter osv. Det har du ikke noget med at gøre, vel? Nej, altså alt det, der er heroppe, det er mine kollegaer i bedøvelsen, der har med det at gøre. De bruger en masse medicin, og de har en respirator til at trække vejret for patienterne. Det hernede, det er mit udstyr. Jeg har også en teknikboks derovre. Ja. Og det er til vores kamera, når vi laver kikkertoperationer. Så opererer vi med strøm også, når vi skal undgå det bløde. Så der har vi strøm i dem der. Og så bruger vi det også, når vi laver kikkertoperationer, så blæser vi maven op, før vi kan se noget. Det kommer også derovre. Kommer derfra. Ja. Og så er der nogle skabe med nogle ting og sager, som I kan hente. Ja. Men ellers så er det jo det. Ja. Ikke? Det er bare en seng, hvor man bliver lagt til at sove, og så arbejder vi lidt imens. Og så vågner man op og har det bedre. Jeg vil lade dig arbejde, fordi jeg ved, at du har rigtig, rigtig travlt i dag. Og tak, fordi vi måtte forstyrre dig. Og med det, så siger vi jo også tak for, at du har kigget med og været med på en operationsstue her på Sygehus Sønderjylland. Jeg hedder Dorte Kallesen, og hvis du vil se meget mere ligesom det her, så husk lige at abonnere på vores kanal.